Så vil jeg sige omkring, nu har jeg efterhånden erfaret en del omkring sikkerhed, hvor det går fuldstændig galt. Jeg vil sige, når man køber IT-udstyr, hvis man kan, så køb det i en registreret forretning fra den fabrik, hvor det kommer til. Og hellere vente, til man kan få, har sparet sammen til den reelle pris, ikke? Der er mange kopivarer i telefoner og computere, som er hammerfarlige, fordi de allerede er hacket. Man kan ikke, hvad kan man kalde, beskytte sig mod hacker. Altså man kan godt lave nogle svære koder og så videre, men de er rigtig dygtige, det kan de sagtens finde ud af. Så mit bedste råd, det er at lave noget backup, og hvis du bliver hacket, så skift udstyret. Hvis det så er mere, hvad kan man kalde, organiseret, så er det jo ikke udstyr, der måske er det største problem. Det er det telenet, du er inde på. Altså lad os sige, du har TDC, men at der foregår noget videre salg fra TDC, altså kriminalitet internt. Det er lidt det samme som postvæsenet i dag. I gamle dage, der var postmanden tjenestemand, og der var sikkerhed på posthusen. Det er der ikke længere i dag. Man kan ikke sende noget og være sikker på, at det når frem. Og det er fordi, det ligger jo i købmandsforretninger og kiosker, hvor alle kan gå ind og ud, både alle mulige, ikke? Den anden ting er, at så det er nogle gange, vi tror nogle gange, om det er nok postbud, der kommer med bedrageribreve, ikke? Men det er i virkeligheden måske posthuset, der kommer med bedrageribreve, ikke? Det samme også omkring elpriser. Man skal tænke på, at kartelvirksomhed, det er jo annoncer, der fortæller, at de her huse, de koster 1 million i det område. Hvis alle annoncerne er ens, så kan man sætte en pris efter det. Så det, der hedder annoncer, det er ikke bare annoncer, som vi forstår dem, en reklame. Det er også artikler. Man køber en journalist til at skrive en artikel, og det er i virkeligheden en annonce. Anden ting omkring sikkerhed med børn og dyr. Min erfaring er, at hvis man har børn i et hjem, så skal man sikre sine vinduer med indbrudssikring, og man skal lave videoovervågning. Hvis man har børn, der leger ude i sin have, og man selv sidder et sted, hvor man måske ikke kan se på dem hele tiden, så skal man lave noget hegn og noget overvågning. Jeg ved godt, det lyder fuldstændig, som om jeg boede på et eller andet borg eller et eller andet. Men man kan sige, hvis du tager en tur til Spanien for eksempel, så er der mange huse, der har en mur og noget tråd. Og det er der en grund til. Videoovervågning er relativt nemt, og man kan faktisk også have noget, der kører hele tiden. Det vil sige, det er ikke sådan, at man skal sidde og kigge på det hele tiden, eller at det er noget, man lægger mærke til. Hvis der er videoovervågning, så ligger man vender sig til det, kan man sige. Jeg boede i London på et tidspunkt, der er temmelig meget videoovervågning på gader, og det er super smart, fordi man kan jo reelt se, hvem der render rundt dernede, og hvad nummerplader der er osv. Hvis man overvåger sin egen bolig, det er ikke ret dyrt i dag, og man kan faktisk selv lave, altså man kan selv have kontrollen over overvågningen. Det vil sige, at det er kun, hvis man får mistanke om, at der er nogen, at man, hvad kan man kalde det, spoler tilbage og ser, ikke? Og så kan man engang med kigget på det, ikke? Jeg vil sige, at overvågning er ikke, altså hvis det er dig som familie, der kontrollerer overvågningen, så burde der jo ikke være nogen problemer i det. Man kan så, hvis man for eksempel er enlig kvinde og måske har nogle udfordringer omkring kriminalitet, så vil jeg sige, at det kan være en idé at have et vagtfirma til at overvåge, så man har mulighed for at få hjælp, hvis det er, at man får problemer. Omkring dyr vil jeg sige, at videoovervågning er også genialt. Altså hestestalde, hundestalde og hvad ved jeg. Jeg vil sige, at hvis man har hunde, som er i, hvad kan man sige, i myndighedsbrugshunde, altså politihunde, militærhunde, så vil jeg næsten sige, at det er måske i virkeligheden sikrere for en hund at være på en overvåget kennel, end det er at være alene hjemme på en villavej. Det er min optik i dag. Jeg vil nok, hvis jeg skulle arbejde, det kommer jeg ikke til, for jeg har ikke lyst til det, men hvis jeg skulle arbejde med bevogtning, altså med brugshunden, så vil jeg ikke have den hjemme. Fordi det er lidt stressende at skulle gå fra en hund og vide, at
man er ikke sikker på, at alting er, som det skal være, når man kommer tilbage. Der kan man sige, at hvis man afleverer med en rigtig god kennel, og der er jo sket mange fremskridt med kennel, de har, man kan bare se på dyrenes beskyttelse, de har lavet noget nye udendørsarealer, hvor hundene har top af. Så det er ikke et eller andet med, at de står og gør i et lille rum. Moderne hundekendler, der er gulvvarme og udenomsarealer og venner ved siden af osv. Med hestestal, der vil jeg sige, der er mange dyr, der gerne vil ind om natten af forskellige årsager. Det kan både være insekter, det kan være rovdyr, der generer dem, det kan altså uro, ikke? Men det kan også være mennesker. Og jeg vil sige, hvis jeg havde heste, som jeg værdisatte på en eller anden måde, så havde jeg nok trukket dem på stald om aftenen. Med mindre, at jeg boede på et sted, hvor det var svært at komme til, kan man sige. Jeg vil også sige, at overvågning i hestestallen er en fordel, fordi at man hurtigt kan finde ud af, hvad der er, der foregår. Bliver der fodret forkert? Er der mobberi, for eksempel? Er der, hvad ved jeg, tyveri og så videre. Så det, jeg tror, at danskerne er lidt forskrækket over overvågning, fordi de tænker, at jeg ved ikke, om det er dem, der bliver fanget på det, men jeg har været vant til overvågning hele mit liv, stort set. Nu er det så misbrug af overvågning noget af det. Det vil sige, at det er gået til filmbranchen og forskere og hvad ved jeg. Det er selvfølgelig ulovligt. Og der halver lovgivningen nok lidt bagefter. Det er også derfor, at da der kom den her EU-lovgivning, så tænkte alle medieselskaber, uha, nu skal vi passe på. Og så kunne man sådan fornemme bagefter, at de var pisse ligeglade, for der var ikke nogen, der håndhævede EU's lovgivning. Men der er jo forskel på, om det er et firma, der overvåger, eller det er der selv, der overvåger. Så jeg vil sige, at hvis jeg har børn og dyr, så vil jeg sgu nok overvåge mit eget territorium, ikke? For at undgå, at der er nogen, der slipper afsted med noget som helst. Så det er en opfordring. Og så vil jeg sige omkring hunde. Jeg tror, hvis jeg havde en brugshund, altså en hund, der skulle gå et arbejde for militæret eller politiet, så ville jeg nok altid give den mundkur på, hvis den var på arbejde, fordi de kan altså finde ting. Jeg opdagede, at der var folk, der lagde sådan tobaksposer der, hvor man skulle sætte sin hund hos kiosken. Så lå der sådan en lille tobakspose ved kiosken, som selvfølgelig blev fjernet, ikke? Men sådan nogle ting, og det kan være værre end det, ikke? Man kan sige, at mundkur er ikke et problem for en hund, hvis den sidder godt, altså hvis det er sådan gitter mundkur. Og de er vendet til det. De skal ikke vendes til det som straf. De skal vendes til det på en sjov måde. Alt træning af dyr skal være sjov. Men det er de råd, jeg har efterhånden, efter de sidste 30 år, hvor jeg er blevet misbrugt af stort set alt, hvad der kan gå og kravle i Danmark. Jeg vil sige, at når jeg skriver en sur kommentar omkring danske pirater osv., så er det altså, fordi jeg mener det. Og det er fordi, at de har stjålet millioner af kroner for mig, og efterladt mig dybt såret, dybt krænket, uden penge og uden min søn.